Hej, det her er en kort præsentation af en række ST. Herude foran, der har vi en forkahyt med plads til to voksne, sådan en, det man betragter som halvandmandsseng, eller et voksne og et barn. Der er rigtig længde det på. Jeg er 81, jeg kan ikke nå fra den ene ende til den anden. Der er lidt natlys herude, lidt hylder. Og lidt opbevarings. Selvfølgelig er der også opbevaring nedenunder sengen. Der er opbevaring nedenunder sofaen. U-sofaen der er her. Så er drengene og spiller. Og under her der har vi det store forbrugsbatteri. Under gulvet her er der ikke opbevaring, fordi der er den store tank, dieseltanken. Der er fyr med varme i. Så er der yderligere plads her. Den er lige okkuperet af lidt sengetøj. Herop har vi kortbord, SSB-radio, Nautex, mastervoltmeter og strøm. Der er også lidt opbevaringsrum nedenunder der, og der er selvfølgelig et kortbord. Så er der toilettet, som er håndpumpe. Model Sealock, tror jeg den hedder. Eller så er det... Jo, Sealock. Og der er fodpumpe til vandet. Og herude, der har vi det, vi populært kalder kælderen. Som er et ret stort kælderrum. Og det giver adgang til roret nede bagved og helt ud til agterspejl. Og udstødningssystem. Her har vi den vandtank, der hører til toilettet. Eller til håndvasken i toilettet. Renvand. Og heromme bagved, der har vi en motor. Og gearkasser stikker ud, og der har vi skrogennemføringen. Alle skrogennemføringen på den her båd er svejst aluminium med påsat plastgennemføringer. Herinde har vi motoren, men vi har også lidt opbevaring. Skal man have adgang til motoren, skal man lige løfte alt det der i. Så er der en agterkahyt. Sådan en god bred tomandsseng. Og god lang. Jeg ved ikke helt, hvor lang den er, men jeg vil gætte på en 220-230. Den er meget lang. Så har vi køkken. Komfur. Med 3+, det er lækkert. Og her har vi opbevaringsservice. Og kølefos, eller hvad hedder det, køleskab ved Danfoss. Køleelement. To håndvaske. Fodpumpe. Og opbevaring. Og her kan vi lige prøve at gå den anden vej, bare lige for at kigge lidt her. Den store U-sofa er det område, der ligger omkring den. Her foroven, der har vi en kæmpe hylde til opbevaring, og hvor man har en rigtig dejlig udsigt ud af båden, når man sejler, så man kan faktisk sætte selvstyren. Der findes både to elektriske og en vindrør. Så kan man lade skibet sejle. Og man kan stå herinde og lave sin mad eller kaffe eller hvad det er, mens man tager en god, et godt overblik alligevel. Der er noget til. Stor, dejlig, tyk tik. Så det hele er jo vinterisoleret. Der er også lige heroppe, det glemte lige. En VHF, den er lidt solskadet der, men den virker fint. Der er højtalere udenfor på den. Se mere på billederne, hvis I gerne vil vide mere, eller kontakt mailer.